Da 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 da. Hej, jeg hedder Robert, og jeg skal lave en anmeldelse af Tanti Vivi. Og ja, det er et ret stort sæt. 1408 dele. Det tog 5 timer at bygge det. Undskyld. Sådan der. Okay. Og minifigurerne, der følger med, det er Captain Antilles, C-3PO, R2-D2, Prinsesse Leia og en Rebel Trooper. Og låseskibet. Her er der sådan radar ting og kanoner, de kan køre hele vejen rundt. Og så er der nogle små kanoner her på begge sider. Og så har den 11 jets om bagerst. Og så, hvis du tager og åbner her, så har du cockpit. Du kan have 2 minifigurer derinde. Og så sådan håndtag og knapper og sådan. Og hvis du går herom, så åbner du kan pille den der af. Så har du sådan en lille speeder ting. Du kan have en minifigur i den. Ja. Og så her har du en flugtkapsel. Der er også en på den anden side. Og den åbner du sådan der. Og så ind i den kan du have C-3PO og R2-D2. Og noget, der er rigtig sejt ved det her sæt, det er, du piller den af, og så har du et rum indeni. Og der kan du have Prinsesse Leia hernede. Og så kan du have Captain Antilles her ved computeren. Og hvis du synes, at der er for lidt plads derinde, hvis du gerne vil have flere minifigurer derinde, så tager du det her bord og tager væk. Så lukker vi igen. Putter den her i. Og det er et rigtig godt sæt til at lege med også. Og det er sjovt at bygge det. Og så vil jeg sige, at det her sæt skal have 5 ud af 5 af de store stjerner.